Hej og velkommen til Diskussioner. Weekly. Bare sig lige så råber på mig. Det er weekly. Og lad os lave en video. Hold din kæft. Du får sige det, men det er jeg stop. I dag vil vi... Vi kan se over i siden, så ja, vi vil faktisk gerne flytte i dag ned til vandet. Fordi, ja, vandet er fedt. Hej Malte. Ja. Hvordan kommer vi op her? Vi er pænt dumme, vi er gået væk fra vores hus. Vi skal lige op. Ja, vi ligger så deroppe på det der bjerg. Der er mine her. Der ligger min ting. Hvor er bjerget? Hvor er bjerget? Ej, ikke tak for det. Det hedder det ikke, men jeg må ikke bande. Jeg må ikke bande på YouTube. Du gør det lige nu. Vi er kriminelle. Ikke noget, det er travligt. Ej, alting er for meninger og holdninger, der bliver udstillet, når vi gør for det. Han er lidt... Jeg er lidt skævet det. Ja, han er rejst op med at kritisere mig. Han er drukket lidt, men ja. Det gør man jo nogle gange, så... Ja, man skal have det til over dig. Ej, det var for sjovt. Lol, jeg nedlægger lige huset. Hvor er du? Er du oppe herude? Er du oppe herude? Jeg vil seriøst? Ja. Jeg tror, det gør det. Det var da mærkeligt, at jeg lige kom der. Og hvis du begynder at nedlægge huset, så begynder jeg at finde et godt sted nede ud vandet. Ja. Og jeg tager kisten. Og det tager kisten med dig. Ja. Og det gør jeg. Du tager ikke øksen med dig? Ja. Nej, lad være. Jeg skal bruge den. Så hvad? Jeg er nedlægge ud. Sådan. Der er ikke så mange træer her i nærheden. Okay, det der. Der. Jeg har fundet det perfekte sted. Ups. Et liv. Ups. Jeg har været sådan på. Det var mærkeligt, at jeg lige så der. Hvorfor er det, han hele tiden genoplever her? Altså ved mig, det er lidt underligt. Ja, det var værkeligt, ikke? Det var revet. Yes. Jeg døde ikke den gang. Det var da godt. Nej, jeg gør lige så igen og blive op på dig. Hvorfor det? Fordi... hvorfor sætter vi ikke bare spawn på et deroppe? Så genoplever vi automatisk deroppe. Nej, fordi nu skal vi alligevel flytte. Fordi du skal flytte 3 steder hos min far, hos min mor og i Minecraft. Det begynder at blive lidt større. Ej, hvor er det mine ting hen? Der er ikke noget på mig. Jeg spiser lidt spider-eye. Okay. Det smager sikkert rigtig godt. Vi elsker squirrel. Gør vi? Nej, det gør vi. Ja, ups. Ups, sorry. Matto, gentleman. Nå, kom lad. Jeg bygger en bro ud. Den skal være stående. Prøv at se ud i siden. Nyd det. Prøv at kigge, hvor meget jeg har dræbt. Nyd det. Nyd det. Lol, hen. Ej, det glitcher. Lol, du skal have en cobblestone. Så var der ingen, der på det der. Der står ikke noget i chatten, ved du nok? Jo. Ej, jeg har en god grund. Det var fordi, at der ligger noget træ på jorden, men de gider ikke samle det op. Så jeg tager lige et stykker ind i gamet. Sådan der, Der er en cheater for det. Ej, jeg kan sgu da ikke gøre for det der. Prøv at kigge. Der er sådan et træ, der ikke gider at komme. Ja, der er glitch. Jeg ved det godt. Det er din computer, der har lavet det. Hvad? Det er din computer, der har lavet det. Det er ikke en skide. Det er sgu da dig, der har serveret. Nå, længe. Jo, det er server! Jeg hører dem for den server. Det er virkelig... Det går lol på. Beklager meget, men det går lol på. Bare så det er ikke noget, det var jeg kan høre. Nej. Der er ikke nogen, der det er bare fordi, jeg har en god computer, så er der bare mig, der optager. Det er sgu ikke noget, det er bare pengeproblemer. Nej, tag det roligt. Alle sammen, tag det roligt. Du må ikke besvime. Ja, jeg ved godt, det er hårdt. Jeg drukner, hjælp! Nå, jeg begynder at bygge huset. Nej, jeg bygger lige platformen hurtigt. Nej, jeg bygger. Den er hernede, sådan. Det er til mig.
Nej, jeg er i gang med at bygge den. Nej, det er jo ikke her. Hvor er du? Jeg er herovre. Nej, vi skal sgu da ikke bo der dernede. Jo, vi skal bo lige her. Okay, en bådbro. Jeg fik en god idé. Det bliver sådan en bådbro, og så er der sådan en båd her. Ja, Og det så har er vi en sådan en kiste med platformhus ting. Så har vi en kiste med båd, og så sejler vi langt væk. Nej, sgu da. Og så er vores hus der. Nu skal altså ikke være lavet publikum. Og jeg har det Nej. det skal være undervandisk. Det skal være en Nej, så skal underetage. vi bo. Jeg bygger en underetage. Okay, fint nok, det gør du bare. Jeg vil lige ned og mine i stedet. Lige klippe video. Det klipper du lige. Hej. Hej og velkommen tilbage. Det var bare, vi skulle lige lave nogle kedelige ting. Ja, vi skulle lige lave nogle kedelige ting. Det er jo ikke sjovt at se på kedelige ting, så... Ja. Minede. Og I må husk også at like den her video, eller subscribe os. Det må I meget gerne. Det betyder rigtig meget. Like hvis I kan lide den. Like hvis I kan lide den, okay? Subscribe hvis I også kan lide alle de videoer, vi har lavet. Alle tre. Ja, alle tre snart. Mange. Au, jeg dør! Af svømning. Drukning, mener. Drukning er meget farligt. Man må ikke drukke. Lol, er du drukket eller hvad? Næsten. Perfekt. Lol, han har et psykisk problem, og det er helt Kan I høre det på ham? Han er helt væk. Han spiller bare. Det fejler du da. Jeg fejler at have dig som ven. Ja, så er man syg. Så har man et psykisk problem, hvis man tror, man fejler at have dig som ven. Woo! You make me sweat! You don't mean heck. Look that. What the fuck, gentleman? Nu har vi ikke mere træ, lol. Malte? Ja. Kig lige inde i bandicam, hvor lang tid vi har filmet. Fordi ellers kommer der snart tissepause. Det er jo tissepause nu. Okay. Malte, vi må ikke lidt. Kan du se det? Der er altså mere jern, lol. Ja, Hvad? Der er altså mere jern i mine. Ja, det var ikke det. You make me sweat. You told me that. Lidt støj, Hvorfor er der ikke nogen træer? Okay, der er snart tissepause, så hvis videoen stopper lige pludselig, så er det derfor. Og så starter igen. Woo! You make me sweat. You gør mig sweat. I'm building a new pickaxe. Yeah, jeg har fundet træer. Så, nu kommer der tissepause lige om lidt. Malte, kig lige ind i bandicam. Bandicam. Hej. Vi ses lige om lidt efter tissepausen. Så er vi tilbage efter tissepausen. Yes, we are. Og jeg har fundet noget træ. Heldig mig. Dig, du vil. Ja, og jeg har lyst til en sommer. Det bliver dig.
siden, så det er meget. En gang løg. Det känns också. Vi vill ha lidt stemning på. Ja, lidt stemning, man. Okay, vi skal have lidt stemning. Har du huske at skrue soundsen op? Hvorfor gjorde du det til natland? Fordi vi skal have stemning på. Nå, Og så skal vi også have lidt regn. Okay. ikke en skid. Jo, Det er sgu da ikke stemning. det var det her. Nej. Alting er stemning. Sådan der. Åh, Regner det? regnvejr. Ja, regnvejr! Woohoo! Ja, det er værst. Det er sgu da det Nå, fede. dit svejn. Ah! Mit big eggs! Jeg gør mig! Hvad er det nu sket? Jeg tabte min big eggs ned i vandet. Nej, jeg kommer op! Jeg drukner! Nej, lad det Det var noget sounds til, Malte. Det var noget lyde til. Ja. Ellers bliver folk sure. Det er godt nok dårligt her, det er ikke. Jeg sætter den helt op. Det er det godt. Jeg kan ikke høre det selv. Den kan lige lorte være. Nej. Er det twine? Vi glemte at tage træerne med nu. Vi skal tage saplings til træerne. Ja, jeg har med. Nej, jeg har kun en. Og så skal du nok have det flere. Nu har en tanke. Jeg klipper lige i det, fordi jeg laver noget kedeligt. Nej, lad være. Hej igen. Ja, bare og Malte, der synes, vi skal klippe i det. Yes, fordi jeg lige lavede noget kedeligt, så... Vi er fuldstændig hjemme, og det er rimelig godt. Wow, du har nok meget. At jeg har? Jeg går op det, siger du. Ja, eller hvad? Og jeg er faktisk en bag. Jeg spiser det. Guldgas, jeg kom på Det smager godt, ja. Sweeters, det er dansk mad. Det er dansk mad. Hvis jeg lige så sådan noget, det hedder den. Muslimer, eller sådan nogle, der ikke siger, at det er ikke om der er andre folk, der gør. De er lidt underlige, synes jeg. Ej, men hvis der så sådan nogle, ikke fordi de hader jer, men ja. Du må meget gerne skrive ind, hvorfor I ikke spiser svin. Ja, jeg vil altid undre på. Jeg siger det lige igen. Husk at like vores video. Ja. Min ting er ikke sige. Det er ikke om det. Ja. Du spørger mig, ja. Så ja. Jeg har lavet lidt af det. Og jeg har haft det. Ja, vi er færdige med plads. Woo! Jeg har en næste. Sådan. Nu skal vi lige bygge den. Jeg har en med trolde til det. Ja. Hvad skal du bruge? var det nu? Nej. Okay. Den her er der ret kommer til at blive. Nu kan det så sådan noget for fint. Det ligger der. Det ligger der. Hvor ligger det? Jeg synes her derovre. Ja. Hvor er det sådan noget træ? Ja. Det er lækkert, siger det. Ja, det er lækkert. Det er det, det er det. Det er fordi, har det været sådan her. Og nu kan jeg læse det. Og nu er det en training op til. Og så kommer jeg til at se på det, som vi skal gøre. Det er jo en stilling, jeg har gjort. Til at hun er lidt fremme som det. Jeg fortæller lige lidt om min computer. Den har i7-processor, 8 GB RAM, og det er den latency jeg fik. Ja. Hvad? Jeg har lyst onkel. Det taget ikke været lavet af jord. Nej. Jeg har lyst. Jeg har lyst der. Fordi nu skal man hvis man putter det i vandet, så kan vi få det. Det er da ikke noget nyt. Nå, det vil være det ikke. Lol, vi har brug for mere træ. Fordi der... Ja. Jeg var lige Jeg har fundet træ, eller noget cobblestone. Alt det cobblestone du har. alt det cobblestone. Okay, ja.
Der er Jeg gør ligesom, man kan se, hvor mange gange vi døde. Scoreboard, objective, app, hvad kalder vi den? Stod kalder vi den. Stod. Du må meget gerne også like vores andre videoer. Death Town. Det må jeg meget gerne. Så det er altså det. Scoreboard, objective. Hvordan lød det første video her på nu? Ja, det var lige et tip. Set display. Sætter jo nogen. Hvad er det? Ja, Så virker det ikke. og så virker det ikke. Hvad er det? Virker det ikke? Undskyld. Undskyld dig, baby. Ja, sådan der. Nu virker det. Er det slet ikke død? Nej, Det er det. hvor mange gange? Jeg prøver lige at dræbe dig til, om det virker. Nå. Sådan der står det. Jeg ved altså ikke det, men... Det står over navnet. Nej, det er navnet. Hvorfor er det? 0 død. Fuck, hvor nice. Så prøver jeg lige at dræbe dig. Nej, lad være med det. Jo, fordi så får du sikkert en død. Jeg skal lige ej, jeg gør lige så jeg skal her. Sådan der, nu spawner vi her. Hvis vi dør. Jeg prøver lige at dræbe den. Ja, og så spawner her. Okay. Jeg siger det en lille smule. En cheater kun en lille smule. Det er bare fedt. Jeg skal godt lide det, når man kommer ind der. Det er så ret. Undskyld mig, baby! Jeg laver lige en det er godt ud. Det er meget fedt ud. Det er her på bordet. Det er der i vores hus. Jeg kan ikke lade vores væk. Har du nogle saplings? Er det? Nej. Øl? Ja. Jeg har sat en derude. Kan du ikke gå ud og løbe efter sig? Jeg har nemlig ikke telefoner. Okay, jeg lægger alle mine ting i det her. Jeg kan også have en år. Så kan vi ikke engang nogen saplings til det. Jo, den har jeg bare lige hakket. Men jeg ikke så altid mere til det. Men jeg kan lige ikke mere til det. Okay, det går allerede til sådan her. Okay, jeg bruger lige det sidste. Hvad var det? Og fordi han er økset. Jeg skal ned det til det. Hvis han er økset, siger mig lige nu med til. Ja. Hvor skal jeg? Hej. Hvad bliver det så? Jeg skal det. Ikke noget. Prøv lige. Jeg laver det derfra. Okay, må jeg så godt lige få det tilbage? Ja, nej, jeg har lavet noget. Det ligger. Det er navnet. Det løber rigtig langt. Jeg ved. Og der gris, vi skal dø. Den er noget. Gerne noget mad, så vi kan leve og blive store og stærke. Så den lige. Ja.
Jeg får noget sukkerhus. Nej, så. Den bliver også. Okay. Meget sjældent. Meget sjældent, det var. God. Det er den. Jeg tænker sådan lidt, næste episode skal vi så ikke lave sådan en XP-farm til. Nej, vi skal lige have noget mere. Næste episode skal vi bare mine. Mine. Forbereder jeg det. Og vi optager lige til. Men vi klipper lidt i det. Det er lidt. Er den stoppet? Smalte. Vi spiller for længe. Prøv at kigge. Bandicam. Sorry. Nej, nu står vi i gang. Okay, den stopper lige om lidt. Så, Ses! Hej.